2. P fra Herning Gymnasium er inviteret med på en rejse ind i bioteknologien på Aarhus Universitet. Det sker på Center for Bioetik og Nanoetik, hvor dagens program er dyreforsøg og diskussion af dyreetik. De starter jo alle sammen meget sådan, ej, men det er synd, eller et eller andet. Vi ser, hvis de ser et eller andet, de ser noget, der er måske lidt ulækkert. Det er i samarbejde med Institut for Husdyrvidenskab, at Jes Harfald tilbyder landets gymnasieklasser dette tværvidenskabelige undervisningstilbud. Ambitionen er at få en diskussion i gang om, hvad videnskaben er i stand til. Det jeg utrolig gerne vil, at de slipper afsted med, det er, at de, når de går herfra, netop stiller spørgsmål ved nogle ting, de aldrig stiller spørgsmål til. For eksempel, er dyreforsøg i orden? Og hvis det er i orden, hvorfor er det så i orden? Hvornår er det i orden? Er det okay at lave dyreforsøg for at forny mascara? Og er det så det samme som at lave dyreforsøg for at redde menneskeliv? Og for at kunne forstå og forholde sig til de spørgsmål, skal eleverne selv trække i arbejdshandskerne. De får hver udleveret et stykke laboratorieudstyr og 3 æggestokke fra en ko. Og så skal vi så... Er der sådan nogle bobler, hvor vi så skal sætte nål ind og så suge, hvor der er sådan... Nogle ægceller, som vi så skal putte over i noget næringsnød, og så kan vi kigge på det i et mikroskop. Det er da fantastisk, at der findes sådan nogle metoder. Min holdning til det har jeg ikke lige overvejet. Nålen er spids, og den er skarp. Så selvom dagens opgave er meget konkret, at suge æg ud af en koæggestok, er det vigtigste for Jes Harfeld og hans kolleger, at dagens input bliver taget med hjem i klasselokalerne til videre diskussion. Og det kan måske gøre det nemmere for sådan en at så tage bedre holdning til det og stilling til det, og man synes om det og sådan noget. Man laver nogle seriøse, lidt vulgære indgreb, ikke? Også hele tiden i videnskaben, det er klart. Og det kan godt forekomme rimelig voldsomt på os. Vi skal bare få dem til at tænke en hel masse ting. De skal ikke eksamen til noget, de skal ikke komme tilbage og gentage det for os, eller på nogen måde ligesom bevise, at de kan det. Vi vil bare gerne have, at vi har efterladt et rigtig solidt indtryk af den her tværfaglige problematik.